af den her video, så kommer du direkte i helvede! Det gør du ikke, men du skal huske at like den her video. Nogle gange der er der bare ting i livet, som er så sjove, at man ved godt, man ikke må grine, men man kan bare ikke lade være. Og så er det et moment, det kunne være det her. Jeg var også lige ved at grine på den der. Og så var der den der. I dag skal forhåbentlig ikke grine af noget som helst. For jeg skal ikke i helvede. Jeg er jordbær. Jordbær, de smelter. Selvom smeltet chokolade sammen med jordbær er rigtig lækkert. Og lige før vi begynder at reagere, så skal I simpelthen lige møde en helt ny person i min baggrund. Det her, det er Lars. Og Lars er det smukkeste jordbær, jeg nogensinde har set. Jeg spiste den, bare roligt. Hvad tror du, det er, mand? Skriv velkommen Lars ned i kommentarerne, og så mens du er dernede, så selvfølgelig også tryk på abonner. Hvis jeg kommer til at grine den her video, så kommer jeg til at lave giveaway på mit sygeste merchandise nogensinde. Og jeg laver altså en giveaway hver eneste grin. Og for hver gang du griner, så skal du gå tilbage på alle mine videoer og smide et like for hver eneste grin du giver. Og nu må vi ikke grine, lad os komme i gang. Manden står og fisker, og han fanger en odder. En bæver. Han fik. Det var ikke et grin. Det var ikke et grin. Hvis det der det tæller for et grin, så tæller det her også for en brud. Han får simpelthen ikke fisk, og så springer han simpelthen direkte i og tænker, nu skal jeg have. Flot fanget, Lars. Flot fanget. Står han og padler på en bananbåd? Er det Sigurd? Flip, flop, flubbidi-blop, flubbidi-blop. Hvorfor? Okay, pas på bananen. Det var en rød banan. Det var en rød banan. Altså, er det bare mig, eller er vi rimelig øde og stod til at grine af noget som helst? Hende hun cykler, går, smør. Hun laver en bule bil, jo, mand. Det er årene. Du skal bare lige minde om hurtigt. Du må ikke grine. Hvis du griner, så ryger du direkte i jordbærhelvede. Stedet, hvor lava er erstattet med jordbærmarmelade. Du har lyst til at døbe tæerne, og så finder du ud af, at du står på en surdejsbrød. Hvad kommer der til at ske med de her odder? Skal vi prøve på at forudse, hvad der sker med dem? Ja, det kan jeg ikke. Jeg har ingen idé. De kommer... Okay, angriber de ham. Har de tænkt sig... Et gruppebillede. De tager et gruppebillede. Smil! Ej, hvor sygt, de er alle sammen stoppet op. Vi tager et gruppebillede. Alle kigger. Godt, vi er videre. Hende her, hun leger Tarzan. Og lige om lidt, der svinger hun så fra gren til gren. Direkte over på den anden båd. Glem, hvad jeg sagde. Det var direkte ned i sin egen båd. Vi cykler igennem Tokyos gågader. Ham er en mestercykler. Glem, hvad jeg sagde. Det tæller ikke! Okay, det gør det. Low-key, det tæller. Men det er også... Det der, det var fordi, at jeg var sjov. Jeg er faktisk ked af at sige, at han cyklede godt, når han ikke gjorde. Jeg løg for jer. Ja, det gør jeg med. Men jeg er ked af det. Men man kunne low-key godt remix det der. Har I aldrig set det? Han cykler godt! Draw me, Jack. Hvad skal jeg? Draw me, Jack. Øj! Jeg er med ked af det på din vej. Hvis jeg havde været der, så havde jeg formentlig grin. Det havde jeg. Slår han hende lige i hovedet? Men hvorfor er han glad, og hun er sådan... Var det bare det? Altså, low-key synes jeg ikke, det er svært indtil videre. Vi bliver nødt til at tage levelet op senere i den her video. Ja. Jeg skal have dig til at grine bare én gang. Det er også vigtigt, at man skriver ned i kommentarerne, hvor mange gange man har grin. Man bliver nødt til at være ærlig her, og min counter lige nu siger... 1 gang, hvor jeg gik fra jordbær til marmelade. It's slippery. Den der var low-key lige ved at få mig. Han når lige at sige, at det er glat. Han når... Det der var ikke et grin, det var et flys som en hest. Prøv lige at høre. Rocks are slippery. Altså, han havde ret. Yeah! Det var faktisk rigtig flot. Det der, det var sådan slået ned i Cornelius DM's. Kom bare her, yeah! Så scorede jeg hende. Sådan, mand! Så er bedstemor eddermame på tur. Det her det er præcis sådan, det var at være opvækst i Randers. Jonna her, hun har tænkt sig at bringe retfærdighed tilbage til hele knallertbanden. Kom så, Jonna! Kom så, Jonna! Jeg fortryder alt, hvad jeg sagde. Du har for evigt mistet dit medlemskab til Knallert Jordbær-klubben. Den er ny. Jeg ved ikke, om det er grin, fordi det er mere sådan noget... Altså, hold kæft mig, det er åndssvagt lyd. Siger den det? Flot lavet. Og det gælder, men nu laver vi lige en regel. Det gælder ikke, hvis jeg griner af mig selv. Det holder ikke. Så meget fedt tøj kan jeg slet ikke give væk. Hvor kæft, vi har meget. Der mangler en jordbærtrøje. Det gør der low-key. Jeg er nødt til at se, om det kan lade sig gøre. Strike, scream, and run. All right, let's try it.
Det var eddermame tæt på det der. One of the funniest filter I've ever seen. Okay, jeg har eddermame skruet niveauet op. Det var det, jeg sagde. Det bliver kun vildere herfra. Vi skal jo simpelthen bare ind i shortsen og dykke ind i dem. Det er grineren, det der. Det er eddermame sjovt, når de er i gang med at lægge arm. Altså low-key. This is what happens when my friend sees a ghost. Ej, okay. Det er ikke i orden. Det der, det er med noget af det bedste nogensinde, jo. Altså, low-key noget af det bedste nogensinde. Okay, jeg skylder jer 2 ting indtil videre. Okay, jeg har vundet. Er det en klovn eller en julemand? Det er julemanden. Okay, hvad laver I med julemanden? Hvorfor smækker de jul? Hvorfor lavede jeg samme ansigt som ham? Hvad? Det tæller ikke, Loki. Det var mig. Men jeg lavede legit samme ansigt. Okay, og så er det det der med, nu skal man gætte, hvor den er hen. Jeg tror, der bliver slået lidt på, og så skal man bare fyre den der i. Duk. Low-key sjovt. Altså ægte sjovt. Det der, det skal jeg huske. Det skal jeg gøre på Cornelia. Do not get a dog pillow off of Temu. Oh my god. There's something wrong. Det er den bedste pude, jeg har set i hele mit liv. Ej, hvor er det godt, mand. Det der, det kan jeg næsten grine over. Okay, nu ser vi den, og så griner vi ikke, okay? There's something wrong with this thing, bro. I swear. Okay. 5.000 likes, og jeg køber den der pude. Yeah! Kom så, spin! Yeah, spin me. Okay. Han ligger og sover og slår bobler. Er du sindssygt et mareridt, mand? Er det en kæmpe mælkesnit? Eller er det en islagkage? Jeg kunne godt spise sådan en snedels. Og det... Og det er også noget at være kampsulten, og så falder ens fortænder bare ud. Forestil dig, hvis det var mine fortænder. Hvis de her 2 fasser, de faldt ned her. Jeg skylder en hel masse ting til en af jer. Så det eneste, du skal gøre, det er at gå ind på min hjemmeside, og så skal du bare skrive en kommentar herinde med, hvad for en ting, du allerhelst vil vinde af alt det, der er på hele siden. Og så skal du selvfølgelig også trykke på abonner, og dele den her video med en af dine rigtig gode venner. Fordi hvis jordbærhandlen den skal være tilbage, så bliver vi nødt til at have nogle views. Se en video mere, du kan se den her, den er mega grineren. Og så er der også den her, som er meget bedre. Hop ind og se dem, og så ses vi bare i næste jordbær video. Vi ses, venner. Hej!